op og trylle også. Vi er nødt til lige at være lidt mere fulde, så. Anders, nu holder du op med det der. Nej, jeg var ikke drik. Jeg har her et selvfølgelig helt almindeligt spilkort. Jeg kan være en lille ved. Og hvis man skulle være i tvivl, så kan man også se her, at det er helt. Se, nu er det så sådan, at vi ikke birker, om der er løbeskud inde. Ja. Og på den måde vender du et kort. Mange. Okay, så vi begynder. Stop. Der. Ja. Okay, så der er valgt et kort. Det er kortet. Kan vi se det hernede? Tak for det. Ja. Det er kortet. Okay, det er kortet. Så nu er det så sådan, at jeg vil... Jeg fik prøvet at finde dit kort, lad mig se. Du må også godt nusse lidt, så. Hvis det er. Det hjælper. Er vi hoppet ind i det omgang? Det kan man da ikke lære på 2 timer, det der, mand. Nej. Du må være naturtalent, Søren. Hvordan kan det ske? Jeg ved det ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Så. English. Sorry. Yes. So I have a very, very boring book here, if you can see. It's very boring, it's just empty. You can't see that. So I think we just need to add some colors and images in here. So, but I need you to say dum dum tek tek, dum dum tek tek. Just repeatedly. Let's do that like 10 times all together. Okay? Alright. Dum dum tek tek, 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 dum dum tek tek. Okay. Yes. Only if you dance again. Hænderne op ad lommen, Ludvig. Dum dum tek tek, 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 dum dum tek tek. Han bliver bare ved med at danse. Der er kommet revner i fundamentet, så han gider du lige at være sød eller hvad? Men jeg vil ikke være en smule mere kedelig. Det er lidt svært at følge efter i silden med det her show. Jeg ved ikke, hvad I laver på Schultz-projektet, men jeg har så et lidt mere praktisk problem. Jeg er helt sikker på, at det vil glæde Jeppe det her, fordi jeg har jo det her problem med,
at jeg kommer ud, og så får jeg brugt en visitkort. Og Jeppe, han er jo ikke meget for visitkort. Ja, den er hvid. Så jeg har simpelthen fået en store True-robot, har jeg fået en lille visitkortprinter. Og den fungerer simpelthen bare ved, at jeg tænker på, hvad titel jeg nu skal have til det her projekt her, jeg nu er på. Det er jo noget, der bruges, så kan jeg jo være sælger den ene dag, og kan du nu også det? Så, Men seniorkonsulent, det er jo det, vi gerne vil. Så hvis jeg lige sådan, giver den lidt løg, så sker der simpelthen det, at CEO, det er jo så lidt svært i det her dumme belysning, men der lige så stille, så begynder der simpelthen at komme noget frem. Ja. Er det ikke, der hedder Sille? Der er noget der. Det er ikke så engang er færdig med det. Så vupti, så har jeg den titel, jeg gerne vil have. Hvad så? Var det det? Nej. Men mindre Michael også skal op og blære sig. Ja. Nej, Michael. Hvorfor vil jeg holde ud med det sammen? Kan du ikke vise dem, at du kan? Michael, jeg skal have nummer for dig.